Hallo, bliver du med at slås? Nå, fordi de sparker mig i nakken. Nå, jeg tog hunden en kaffe. Hvad skal du? Jeg skal få en kebab til. Prøv her, Lina. Kom den med mig. Skal du få nogle penge? Lina, det her er dit hoved. Hvor kan du? Lina, det er mig. Og jeg skal nok bare næsten rigtig. Er sådan her? Lina, det er mig. Åh nej, det er lidt af mig. Prøv at Du er heroppe. Du skal rejse ind hernede. Sende børn. Au! Au! Hvor er det hovedet? Au! Du kan ikke være en lille kylde. Au! Au! Så jeg er ikke kun skabt for dig, vel? Og jeg vil ikke skrige, og det var noget lyst til at gøre, fordi jeg var så jeg tænker, at jeg gider ikke skrive. Det er lukket. Ja, og hvad kan jeg regne mig så meget røv om gård? Jeg vil godt have græde. Det var griner der. Der er ikke noget galt med at græde. Jeg må godt græde, hvis du synes det. Ej, nej, sygt. Skriv! Tak, jeg melder, jeg er lige glad. Du må ikke til at være herinde. Men jeg ser så helt